Det er sin sag at levere stabilt og hurtigt wifi til 350 kollegianere, der skyper, streamer og uploader døgnet rundt på op til 900 enheder samtidigt. Jamen, jeg har en stationær, som jeg bruger til, når jeg har store regnestykker, der skal laves. Jeg har en bærbar, som jeg bruger i skolen. Jeg har en mobil, som jeg bruger til sociale medier. Og denne kollegianer er bestemt ikke den eneste. Det er et mønster, der tegner sig for alle de unge på kollegiet. Derfor er det vigtigt, at der er det rigtige setup til den trådløse forbindelse. Det har Kamchatka-kollegiet fået. Tidligere havde vi store problemer med vores net her, på grund af at i dag har de 4 enheder med, og det belaster nettet så kraftigt, at de hele tiden bliver smidt af. Bunken af klager voksede på mit skrivebord uge for uge, på grund af at nettet ikke var hurtigt nok. Og du kan jo forestille dig, at når du laver din eksamensopgave, og så du bliver kastet af nettet, eller du skyper med familien i hjemlandet, så er du jo rimelig afhængig af nettet hele tiden. Vi har valgt D-Links 2000-controlleren, da den kan håndtere 256 access point, hvor mange andre standarder på markedet kun håndterer max 64. Controlleren sørger selv for at flytte brugerne fra D-Links access point til et andet access point for at undgå belastning. Vi er meget tilfredse med den service, vi har fået fra D-Link. Vi havde nogle indkøringsproblemer i starten, og det gjorde, at de sendte 2 ingeniører herned for at hjælpe os. De ingeniører boede hernede et par dage og hjalp med at løse problemerne. D-Link er generelt meget hurtigt på aftrækker. Vi er fremtidssikret med det nye setup, sådan at hvis vi bygger en ny bygning eller flytter noget til et andet rum, kan vi bare sætte flere access point op. Den controller, vi har købt, har vi betalt fuld licens af, hvor tidligere skulle vi betale licens af hver enkelt enhed. Vores internet kører rigtig godt nu, og vi får ikke længere klager fra beboerne, så de kan aflevere deres eksamensopgaver til tiden, så vi ikke kan få skylden for det længere.